derude. Det kommer til at handle om i dag, det er, at der er en perker på fjernsyn for en gangs skyld. Vi har en masse fede ting til jer, sådan der. Wow. Vi har en masse fede ting til jer, alt muligt sjov og spas. Vi har også noget musik senere her i programmet. Men hvad ved jeg om at være tv-vært? Er det ikke rigtigt? Derfor har jeg fået hjælp fra en rigtig dygtig homoseksuel, som også selv er tv-vært, over på det der DR, hvor man betaler licens. Følg med her. Skal der business? Sygt. Skal du ud og rejse, eller hvad? Sygt nok. Emilovic. Nå, Ivo. Hey man, kom ind for. Hyggeligt at møde dig. Jeg har ringet til dig bare lige for at høre, hvordan man bliver rigtig god vært og sådan noget. Ikke så tæt på, det er fint. Okay. Men jeg har sådan der, for eksempel det vigtigste er, hvordan man kommer ind på scenen. Der er nogen, der kommer ind, bukker sådan der. Lad mig lige vise, prøv lige at sætte dig. Prøv at se her. Så film ham, ikke? Og så når der har talt til 3, så kommer jeg ind. Så præsenterer jeg lige sådan der, Ibus. En speaker, et eller andet, okay, ja. Nej, bare Ibus talkshow. Okay. Ja. Ibus talkshow. Du rækker finger til folk, eller hvad? Det er fordi, de ikke skal spille smart. Du står ikke bare og rækker finger til folk. Det er jo idiotisk. Du kan jo ikke bare komme ind og række finger på en scene. Kan du ikke lave et eller andet, noget der foregår i Vestegnen, og så er det måske noget med nogen, der har fået en dårlig shawarma? Jeg ved det ikke. Find på et eller andet. Velkommen til Ibus talkshow. Go. It's your birthday. Shuf. Kender det der, når man får en dårlig shawarma? Nej. Jeg tror... Måske bare komme ind og så bare bruge den finger der. Det tror jeg faktisk virkelig er meget bedre. Nice. Ja, bare køre finger og så direkte på gæsterne. Er det det, du råder mig til? Det er det, jeg råder dig til. Det er en fin intro. Det er det ikke bare sådan der dansk? Sådan der? Men alle danskere vil synes, det var godt. Er det rigtigt? Jo, helt klart. Men, hvad? Er det... Hvor skal man? Var det det? Det var det. Men det var fedt. Vi ses, Ibo. Vi ses. Ja. Men jeg skal gøre det sådan der, som den sidste. Fuldstændig, som du sagde det. Ja, helt perfekt. Nej, selvfølgelig. Fejlfrit pille. Det der siger man, det er nemt at lave fjernsyn, man. Er det rigtigt? Lave nogle parter.